Du lytter til Lokalradio i Jylland på 103,8 MHz. Og vi har i dag et rejsetema og starter med en lille reklame. Og det er en meddelelse fra Jyllands Rejsebureau, der tilbyder en uges ferie på Alanya for to personer, og det koster kun 5.950 kroner. Det kunne være dejligt med sådan en tur. Ja, og det er jo også dejligt, hvis man har råd til det. Hvorfor har vi aldrig ude at rejse? Marianne. Hvad? Jamen, vi var da på camping med far og mor. Jamen, sådan en rigtig ude at rejse. Over grænsen. Men skal vi så ikke tage afsted? Hvorhen? Skal vi til Gardasøen, for eksempel? Nej, du ved da godt, jeg ikke kan tåle alt det pasta. Hvad så med Schwarzwald? Det er jo Tyskland. Ja. Hvad så med Grækenland? Stefanos. Nej. Så er der kun Mallorca tilbage? Ja, det er der vel. Så er det vel det, vi gør. Skal vi ud og rejse så? Ja, selvfølgelig, hvis vi kan finde pengene. Men vi tager et stykke musik. Hvad? Hvad spiser du? Det er bare en romkugle. Er du klar? Hey. Og velkommen tilbage, hvor vi i dag snakker om at komme på ferie og om at kunne spare penge til det. Og herinde skal vi da ikke være for fine til at lægge ud på, hvordan vi kan spare. Og Marianne, hvor er dine laster, du kunne skære ned på? Du tager dig så meget pålæg på, når du spiser. Du kan da nøjes med et stykke pålæg på rugbrød. Så ikke der er noget sludder. Det ligger jo i tagplader. Det gør det da overhovedet ikke. Spiser da en ganske normal stykke smørbrød. Og hvad med dine romkugler? Ja, dem rører du ikke. Jeg tror, der er mange derude, der gerne vil vide, hvor mange penge du bruger på cigaretter om måneden. Hvor meget ryger du? Jeg ryger 2 10-packs. Om dagen? Er du klar over, at det bliver 1.500 kroner om måneden? Nej. Det svarer faktisk til, at vi kunne komme til Mallorca 3 gange årligt, hvis du bare holdt op med at ryge. Men det kan jeg ikke. Jeg tror, jeg får en lille idé, Marianne. Så smutter jeg lige en 10 minutters tid. Hvad skal du? Nu må vi se. Så er jeg tilbage her fra en tur nede ved købmanden, hvor jeg har købt hjemmerulsudstyr. Men du ryger da ikke? Nej, men det gør du, Marianne. Ja. Sådan en hjemmerul, den koster jo kun det halve. På den måde har vi jo i løbet af 6 måneder sparet op til vores drømmerejse til Mallorca. Og nu kender I jo grundprincippet i Lulus metode. I kan for eksempel starte med hjemmeslagtning, hvis I er træt af slagter Hansens høje priser. Du kan også rulle dine egne romkugler. Ja. Men i hvert fald et stykke dejlig musik, der sender tankerne i retning af ferie og sommer. Så er det bare at komme i gang med at rulle. Skal vi rulle? Skal vi rulle, så vi kan komme på ferie? Og lov mig, du ikke holder op med at ryge, Marianne. Til en rigtig grisefest. Vi skal ud og danse. Vi skal danse natten lang. Ømme fødder, vi nok får. Chagrin er vi nok også for. Turen til mig.